Hej YouTube. I dag skal jeg faktisk snakke om, hvorfor jeg ikke lagt video op på det sidste, fordi jeg har været forkølet, og så har jeg været lidt syg nogle dage, har nogle ting at skrive rundt, og lidt forskelligt. Så jeg lige har kun lagt én video op i, en video op, hver eneste jeg har lagt op, mens jeg var hjemme lidt, og jeg er stadig snottet og hoster lidt. Så jeg måske hoster, så klipper jeg lidt til det, klipper jeg lidt. Men der skal ikke så meget lige nu, så lige når jeg kom på et nyt værksted, så jeg kom på noget nyt anlæg på efterskolen. Så det bliver lidt, måske noget til jer. Må jeg måske lige fortælle lidt, at og måske vise lidt, hvad jeg går og laver deroppe. Så bliver sådan en lille slags blogger i det, om. Det ved jeg ikke her med at starte sig op. Jeg ved ikke, jeg får tid til det. Men hvad synes I om det? Hvad synes I faktisk om min nye serie, den med at snakke om naturen? Hvad synes de om det, eller har du lyst til at skrive kommentaren, eller hvad synes de om den? Så der skal ikke så meget lige nu. Lige nu synes jeg lidt i handen, ved jeg keder mig lidt. Så husk at like og start kanalen, og lyst til at se det her. Så vi ses. Er noget, der går bedre på videoen? Så vi ses. Hej.